You ready? Let's go. Listen up, all you boys and blue. And I ain't talking about the 5-0. Lille ryg, Kasper! Godt, Thomsen! To minutter. Hey! Og prøv lige at med. Bader, Thomsen, Bader! Nej. Godt, Tobi! Line! Kom igen, far! Sådan der, mand! Stærke, Mathias! Magic! Det står til for det. Ja, det var godt. Nej, Nilla! Jeg tror selv lige her, det vil jeg. Men han skal selv sparke på langt bedste sparke. Ja, det er fint. Så skal vi hjem igen! Go! Sorry. Op! Retter! Okay, arbejde, Kjern. Rigtig godt arbejdet, Kjern. Jeg har frit mål at ramme ved siden af. Det vidste vi godt. Vi skal passe på de der løb. Jeg ved ikke, hvordan fanden vi får... Altså, vi må prøve at følge med i den grad, det er muligt, men de spiller den fint. Det går klart bedre. Ja, Fiona, hun sidder her. Ja. Godt det der, Troels. Du har så meget her. Kom nu, NB, ind i kampen! Kan der? Kommer en lille ryg. Kan du skyde den igennem benet på... Kan du lave tunnel på højre? Ej, det var godt, Johan. De er lige blevet købt på et loppemarked, som de har godt været. Kom her så. Ved du det? Ja. Okay. Og Spar, han var helt stiv.
Ja, Kevin, rigtigt! Den skal ramme målet, den der. Godt nok, Jan. Udmærket, Tobi! Sådan, godt følg med. Og lave derude, Thomsen og Ronny, godt følg op, Brian. Kom, I står stille! Get op og skole på, skal så tror jeg altid at skyde det ikke i målet. Tilbyd dig, Farner. Ja, godt, Thomas. Lad os lige... Kom, Markus! Okay, lad os Ja, det er godt dækket, det der, Troel. Okay, nej, det er svært at være koncentreret. Lad os have tilbudt lidt, og så passer jeg købt. Ja. Ikke helt. Sæt ned, sæt ned. Mere bredde, Thomsen! For helvede, slip den, mand! Ja, du kan prøve at bøje det, så skal du give noget vand. Thomas Farnkro, du vinder Hohen i dag. Og hvad er det, der gør, at du får de stemmer i dag, som du gør? Jeg er meget, meget opsat på Ruth Thomsens monopol. Det var ligesom det, der var toneangivende for mig i dag. Og du havde selv troet på, at Thomsens sejrsrække kunne brydes undervejs? Det tænkte jeg, den godt kunne, og i dag var ligesom dagen. Og selve kampen, hvordan ser du den? De er større, stærkere og lidt hurtigere. Jeg tror, de har spist lidt mere Bornholmer end vi har. Tak for det. What up, you boys in blue? That's it. The end. But remember, every end is a new beginning. I see you out there.